sådan håndarbejde ting her. Jeg har lavet nogle perleflettede julehjerter. Jeg har selv fundet på mønsteret. Og så har jeg lavet andre perleflettede ting, som sådan nogle indkøbsnet. Den her en med hjerter på. Og så har jeg også lavet en guirlande af stof, som man kan genbruge hvert år. Fordi jeg selv har prøvet, at jeg lavede en papir, som der bare gik i stykker, og så ja, så har jeg lavet forskellige penalhuse og sådan noget. Lidt små tasker og sådan noget. Prøv at vise dem, så man rigtig kan se dem. Sådan noget her. Jeg er i gang med en til. Så. Hvad koster dine ting i det? Ja, det meste koster 50 kroner, som det her, de koster. De her, de koster 75 og 75. Og så noget 50, de koster 100, fordi de er lidt svære at lave. Så. Og så er der også nogle bare billige ting, som julehjerter til 5 kroner og 2 kroner. Så. Hvad koster dine små æsker? Må vi se dine æsker? Det er sådan nogle små række, ja, æsker, hvor man kan have forskellige ting i. Det er perleflet. Nej, det her det er ikke perleflet. Det er perleplader, der er foldet. Og nå, okay. Ja, de koster 50 kroner. De koster 50 kroner. Og dine små punge, må vi se dem? Ja, det er. De koster også 50 kroner. Det. Ja, der er lynlås i, ikke? Ja, der er lynlås, ja. Og så er der, har jeg sat forskellige mønstre på dem. Ja. Så det er sådan det, ja. Jamen, tak for det. Hej.